Velkommen til Sort på Dansk med John V. I dag er det en måned siden, at den første video blev lagt op her på kanalen. Der er omkring 5-6.000 visninger i alt, og omkring 20 videoer. Den video, der har fået flest visninger, omkring 5-600 visninger, om det keltiske kors. Jeg synes, det er en god start. Jeg vil gerne lægge et oplæg i den her video, hvordan den næste måned bliver for kanalen. Men først, så vil jeg gerne lige tale om kongerne, eller en konge, eller ikke nogen specifik konge. Jeg spiller klaver, og der er mange, der synes, det er for vide i mange år, at jeg spiller rigtig, rigtig godt. Men sagt af hvem, og alt er relativt. Fordi jeg tror, når vi skal... Der findes ikke én verden. Der findes 7 milliarder verdener, eller hvor mange mennesker vi nu er her på jorden. Og når vi siger noget om andre, så siger vi i virkeligheden allermest om os selv. Og, hvad er en konge? Og en konge inden for hvad? Hvis man er rigtig, rigtig god til noget, kan man være en konge inden for det. Men en konge er mere end det, tænker jeg. Men er man i balance, så er der mange parametre, man skal have styr på, tænker jeg. Livet. Nogle ting, man er gode til. Det at være i balance, også når man er presset. Er man i ubalance, for eksempel? Man kan jo stadig godt være god til at spille klaver, for eksempel. Selvom man er i ubalance. Men er man i ubalance inden for hvad? Altså, hvad er man i ubalance med? Jeg kender også en, som er meget, meget dygtig til at spille. Siger jeg. Men det har noget hat i, og det ved jeg, at det er han. Jeg tror ikke, han synes... Han spiller ikke selv klaver, men han spiller et andet instrument, og han er sådan en... Altså, de kan bare ringe, uanset både nationale og internationale bands, så kan han følge med, hvis det skulle være tilfældet. Han er meget, meget dygtig. Han ser ikke mig som en konge på klaver. Fordi han ved noget om... Han synes, jeg er god til at spille. Men han ser mig ikke som en konge. Det tror jeg ikke. Så hvem er det, der siger hvad om hvem? En konge... Når en konge for eksempel dukker op i et oplæg, så se på de andre kort, hvad det handler om. Men vi skal også huske på, at når vi, og især med hofkort, bedømmer andre mennesker, så er det fortalt igennem et filter. Altså, hvad er det for nogle briller, der ser? Og fordi jeg tror tit, så projekterer vi vores egne normer, holdninger, dannelse, habitus over i andre, når vi skal bedømme andre. Hvis vi tager kongen her i et oplæg, for eksempel, er han er en konge i at kommunikere, for eksempel. Men siger hvem? Er det mig som fortolker, eller er det spørgeren, der ser kongen sådan? Eller er han bare det, uanset hvad vi synes, altså fortolkeren og spørgeren? Og det tror jeg, man skal tænke meget over, og få en snak med spørgeren om også. Det kunne også være en konge inden for kunst. En som, det kunne være en kunstner inden for alle mulige kunstgenre. Det kunne også være en, spørger en møder og forelsker sig i. Og der er så meget dybde, at
at det kunne godt blive sådan et længerevarende forhold, måske et livslangt forhold. Det kunne også være en, som er en mester, en konge til at feste. En, der er fantastisk til at feste sammen med. Det kunne også være en, som man bestemt ikke skal blive uvenner med. En, som... altså, nu stjernernes konge er jo en, der gerne vil have sin vilje. Det er en, som... Det er jo en, som godt kan lide værdier og holde på det, man har. Og hvis man truer det, så får man med ham at bestille. Det kunne også være en konge, der er i ubalance på en eller anden måde og skaber sådan et enormt stormvejr. Lidt om stjernernes konge, uden nogen form for dybde. Det, der er min pointe her, det er, at når vi ser et hofkort i et oplæg, alt er relativt. Hvem er det, der ser og skal bedømme, hvad det er for et menneske, vi taler om? Fordi hofkort står for andre mennesker, hovedsageligt i et oplæg. Enten fortiden, nutiden eller i fremtiden, fordi det kan være ens børn ikke har mødt endnu. Og hvad har vi at have det i, når vi bedømmer andre mennesker, eller andre menneskers gøren og leden? Yes. Så vil jeg lige prøve at lægge et oplæg for, hvordan den næste måned kommer til at gå for den her sortkanal. En af de videoer, jeg har lagt op på et tidspunkt, det var, at jeg spurgte korten om, hvordan vil det komme til at gå den her sortkanal på YouTube. Og det kunne godt have set bedre ud. Men som jeg sagde i starten, så er jeg nu egentlig godt tilfreds med, hvordan det ser ud. Jeg vil gerne spørge med tre kort, hvordan den næste måned kommer til at se ud for kanalen her. Og jeg blander kortene, som jeg plejer at blande dem. Sådan. Og jeg trækker tre kort den her gang for, hvordan kommer det til at se ud for den her kanal en måned frem. Sådan. Lidt rodet her. Retfærdigheden. Det kan betyde mange ting, og jeg er nok nødt til at vende kort mere for lige sådan specifikt at fortælle, hvad betyder det egentlig i den her sammenhæng, sådan refereret til spørgsmålet, som jo egentlig er meget vigtigt. Man kan godt fortælle en masse ting om kortet, retfærdigheden. Symbolerne. Hvad står kortet sådan normalvis for? Men vi er nødt til at referere det til spørgsmålet. Lige umiddelbart kunne jeg godt tænke, at det kommer til at gå med den kanal, som det nu kommer til at gå sådan mest retfærdigt. Tarotkort, det er jo en niche. Og måske er det en niche inde i en niche, fordi det er sådan noget alternativt, måske noget spirituelt. Jeg tror, det er populært nok på YouTube som sådan. Som jeg tror, mange videoer med kattekillinger for eksempel får mange flere visninger.
Men ydermere, så er det også sådan en niche inden i en niche. Altså, så rotkortet er en niche inden for det alternative, inden for det spirituelle. Så hvor mange visninger kan man lige forvente? Men ja, 10 stjerner omvendt. Nu har jeg i hvert fald noget at forholde det her kort til, ud over spørgsmålet. Og også det andet kort. 10 stjerner omvendt. 10 stjerner retvendt. Det er jo noget med, at man skal huske, at der er andre ting her i livet, end det materialistiske. Symbol i kortet er jo den gamle mand, som måske er en forklædt engel, eller et eller andet, som sidder der for at teste menneskene, om de kan genkende ham. Eller hvordan reagerer de på sådan en... Han skal forestille at være tigger, men jo altså i virkeligheden en forklædt engel, eller Jesus, eller Gud, som hundene og barnet opdager. Fordi de endnu ikke er sådan plaster til med et materialistisk menneskesyn. De er stadigvæk i stand til at lege, og så videre. Altså barnet, hundene, de... Men altså, der er også nogen her, de genkender den forklædte engel, eller hvad han er. Og det gør de voksne ikke. Og det er et budskab om, fordi de voksne her, de mangler ikke noget materialistisk, penge osv. Men de er blinde eller blevet blinde på andre værdier i livet end det materialistiske. Når det kort ligger omvendt, hvad så? Måske er det et budskab om... Måske er det netop et budskab om, at det her det er en niche. Eller er det et forhold til mig, fordi det er mig, der har den her tortkanal? Godt spørgsmål. Kejseren omvendt. Kejseren, det har jo noget med lovgivning at gøre. Det med at være og lydighed. Og når han er omvendt, så er man sådan lidt mere... så er man nok sådan lidt mere... løsluppen, sådan ren regelmæssigt. Regelmæssighed. Man er mere ude på, man er mere løsluppen med hensyn til netop det her, som det kort også peger på, modsat det her. Altså, måske har jeg tænkt på at gøre tingene for ordentligt. Måske skal jeg være mere mig selv i det her, på den her kanal. Og lade mig være så nervøs og korrekt. Slip, vær mere løsluppen. Tur at lave fejl. Og det synes jeg nu egentlig også, at jeg har været. Men måske skal jeg være det endnu mere. Spørgsmålet er, hvordan kommer det så til at gå? Min tolkning ud for det her, det er, at det kommer til at gå godt. Fordi jeg kommer til at... Jeg kommer til at slippe endnu mere løs på det at lave de her videoer. Og det er der nogen, der godt kan lide af seerne. Det er sådan lige min umiddelbare tolkning på det. To kort fra den store arkana. Med retfærdigheden og kejseren omvendt. Det siger også noget om mig. Altså det er til stor betydning for mig, at
at fortælle om Tarot og at udbrede det. Fordi jeg synes, det er spændende. Jeg tror, der er mange, der synes, det er spændende. Jeg synes, der mangler et eller andet, noget godt tarotkortformidling på dansk her på YouTube. Og jeg mener virkelig, at jeg tror virkelig også, at det her siger noget om, at andre finder det interessant. Og kanalen skal nok blive mere udbredt. Og kan du hjælpe til det? Kan du dele videoen? Fortæl om den til andre, der har interesse for tarotkort? Det er min umiddelbare tolkning af det her. Jeg går ikke sådan ind i det helt store med de her kort, fordi det er et meget let spørgsmål. En måned frem med en tarotkanal. Hvor stor betydning har det egentlig? Altså det har stor betydning for mig. Det kan jeg se med de her to kort fra den store kana. Og 10 stjerner omvendt, som ligger i midten, den siger noget om, at jeg eller kanalen har været, eller er, eller bliver fremover, i hvert fald den næste måned, som jeg har spurgt om, sammen med kejseren omvendt, mere fri på en eller anden måde. Tag kanalen, som den er, med alle dens fejl, og mine fejl. Og det behøver jeg heller ikke at være bange for. Det behøver ikke at være så... Det behøver ikke at være så perfekt. Ja, det tænker jeg, det giver god mening for mig, den tolkning. Jeg vil gerne sige tak til de, der følger kanalen, og dem, der har liket den og sådan noget. Det er jo slet ikke egentlig det går ud på. Men så alligevel, så er det jo dejligt. Ja, jeg håber, at kanalen den fortsat vil få visninger. Har du spørgsmål eller andet eller forslag, hvad ved jeg, så skriv enten en kommentar eller måske send en mail. Tak for nu.